aften, og velkommen til denne uges afsnit af Coming Up. Vi har en masse godt på programmet, men først så tænker jeg, at vi lige skal introducere os selv. For mit navn, det er Katrine Elkær. Og mit navn, det er Josefine Base. Og i den her uge, Josefine, der skal vi til vands, til lands og i luften. Ja, vi tager med på noget af en rutsjebanetur, når vi først skal ned i Aarhus Unipark og til Quidditch-træning. Og der rider man på koste. Er det ikke rigtigt? Det er nemlig helt rigtigt, Josefine. Og derefter så tager vi altså Lynexpressen direkte ned til Aarhus Havn, hvor to af vores reportere, de er nede for at surfe i 4 graders kulde. Så det bliver jo super spændende at se på. Derefter så tager vi til jazzgudstjeneste i Møllevangskirken. Og så fører vi op for noget af et festværkeri, når vores reporter tager ned til Science Show i Aarhus. Yes, men som om at det ikke var nok, så får vi faktisk en gæst ind i studiet, som skal snakke om, hvordan man kan bruge naturen på bedste vis, fordi friluftsliv, det er altså noget, der trender. Så det glæder vi os til. Ja, men først, der skal vi ned i Aarhus Unipark og se en Quidditch-træning. Lige præcis. Se med her. I dag er vi taget til åben hus hos Aarhus Owls, hvor man kan komme og prøve kræfter med Quidditch. Aarhus Owls Quidditch, det er en Quidditch-klub, og vi træner her i Universitetsparken hver tirsdag fra klokken 4 til 6. Og det er simpelthen gratis Quidditch-tilbud. Pancakes, are you ready? Yeah! Groups up! Quidditch er en kontaktsport, som minder om en blanding af håndbold og rugby og stikbold, faktisk lidt. Og så har man i hver ende af banen tre mål, som er de her ringe. Og det handler så om, at man skal have scoret de her mål. I dag der har vi International Community på besøg, som laver, som er en masse internationale elever. Så i dag der er de jo så over at besøge os, så vi har arrangeret 2 timers Quidditch-træning, så de kan blive introduceret til det, og hvis de forhåbentlig bliver bidt af det, så kan de komme og være med. In long years I've been fan of Harry Potter, and I thought that the universe around the books and films were really interesting, and also the sport. So every time I have like a bit of chance to do the Harry Potter live or try something of it, so I'll grab it. It comes from Harry Potter, that universe, and then some people in the United States, they put it to the ground. I was like, try to see if this could work as a real sport. Men man behøver ikke være Harry Potter-fan for at være med til Quidditch. Det har egentlig ikke så meget med Harry Potter at gøre. Det er en sport, en kontaktsport, og man tænker, det eneste, der måske virker lidt anderledes, det er det her element med, at vi har en kost mellem benene. Og det er fordi, at det stammer selvfølgelig fra Harry Potter-universet, hvor de flyver på kyste. Man skal ikke være studerende for at være med. Man skal bare have lyst, og man skal bare dukke op. I think it's very funny. I really like collective sport, like contact sports, and where people are together and they are teams, so they support each other. And the fact that we have to have the broom between the legs, it makes it even more difficult, and you have to get used to it. But overall, I think it's very funny and social and positive. So definitely, it's something I would think about in the future, maybe to join. For det første så er holdet mega nice hold, og det er nogle mega søde mennesker. Og det er noget, man glæder sig til hver tirsdag. Og så er det en rigtig, rigtig god mulighed for at få bevæget sig, og holdsport, det er bare generelt rigtig fedt, fordi man ligesom møder en masse mennesker, og oplever noget sammen, laver noget sammen, man ikke rigtig normalt gør. Og så er det bare en mega fed sport. Det kan være forvirrende og kaotisk, men når man lige får styr på det, så er det bare mega genialt. Og i Danmark findes der Quidditch-klubber i både Aarhus, Odense og København, så det kunne være, at man skulle overveje at tilmelde sig. Det kunne sagtens være. Ja, det kunne godt være. Mm. Men nu vil vi gerne byde velkommen til dig, Simon Hedegaard. Tak. Du er stifter af outdoorkurser.dk. Ja, det er jeg. Ja, og du kan rigtig godt lide at være i naturen. Jeg synes, det er fedt at være ude i naturen. Der er en hel ro, og det er fedt at få en masse oplevelser ude i naturen. Ja. Ja. Så hvis du med din egen ord lige skulle præsentere dig selv. Ja, jeg hedder Simon og er 28 år gammel. Har været spejder de sidste 20 år.
Så jeg har været en del ude i naturen. Jeg har en bror og en kammerat, som har stiftet den her virksomhed, der hedder outdoorkursus.dk, hvor vi gerne vil have folk ude i naturen. Ja. Så hvad er det, I laver i outdoorkursus? Vi laver to forskellige ting i bund og grund. Vi laver bålmadsworkshop, ja, hvor vi gerne vil have folk ud og prøve at lave mad. 5-6 timer, hvor man er ude og laver træretters menu, hvor man får en masse oplevelser i naturen i forhold til at få tændt bål og få den her hyggelige stund, der er, man kan få ude i skoven, få tændt noget bål med noget ild og stearinlys. Og så laver vi adventure race for de lidt mere fysisk aktive, for at vise, at man også kan opleve naturen på den måde. Så vi har 3 timers adventure race cirka hver 4 gange om året, hvor man kommer ud og cykler og løber i træmandshold, så man også får set naturen på en helt anden måde. Ja. Og hvor lang tid gør man så det? Til adventure racet? Ja. Man løber, dem vi har lige nu, det er 3 timer, hvor man så er et hold på 3 personer, og så skal man igennem som hold, så man får oplevet hinandens svagheder, hinandens styrker og trækker på dem. Ja. Har I nogensinde virksomheder ude til at afholde de her, eller ikke afholde, men være en del af de her workshops? Det har vi ikke lige nu. Vi har fået kontakt for nogen, men vi har ikke nogen lige nu. Nej. Det vil jo være oplagt at få nogen. Det er sådan noget teambuilding. Ja, nemlig. Ja. Og det vil være oplagt at få virksomheder ud til det. Spændende. Ja. Altså, hvordan er hele den her idé opstået til at lave de her kurser og workshops? Jamen, vores idé opstod egentlig, fordi vi selv måske ikke var nok ude i naturen, så vi ville gerne nå mere ud og opleve naturen. Og så tænkte vi, at vi godt kunne hive en masse nye med. Det er for alle naturen, der er masser af muligheder derude. Så ved at lave en virksomhed, hvor vi tilbyder bålmadsworkshop og adventure race, så vil vi kunne få en masse nybegyndere med ud og opleve naturen på vores måde i hvert fald. Ja, jeg har et spørgsmål. Det kunne I mærke, at der var et behov for at lave sådan et fællesskab, som I har gjort? Jeg tror ikke i starten, der vidste vi ikke, at der var et behov, men vi kan i hvert fald se nu, at efterspørgselen er så stor, at der er et behov for det. Ja. Der folk sidder mere og mere inde og spiller computer, eller laver forskellige ting med deres mobiltelefoner ude i naturen. Der prøver vi egentlig at gemme det lidt væk og er nærværende i stedet for, så det giver en eller anden samhørighed, når man er ude i naturen. Ja. Men kan I opleve så, at der kommer flere og flere deltagende, som måske er helt nybegynder og ikke rigtig har gjort så særlig meget i det her outdoor-liv før? Ja, det kan vi helt sikkert. Vi har inden alle vores arrangementer, så har vi sådan nogle små workshops, hvor man kan komme som nybegynder, hvis man aldrig har set et kort og kompas før. Så kan man egentlig få 25 minutters brush-up på, hvad skal man bruge det til. Og så kan man løbe de adventure race, vi også afholder, og det samme med bålmadsworkshoppen. Så kan man også lære en minikursus i, hvordan man laver bål. Ja. Så det er egentlig for alle. Det er rimelig overskueligt at tage med ud på de her arrangementer her. Så det er alle slags deltagere? Det er unge og gamle og... Ja. Kunne vi deltage? Det kunne I nok godt. Ja, det kunne vi godt. Det tænker jeg godt. Ja. Vi har også nogen, som har været spejder i 50 år, og dem vil vi også gerne prøve at udfordre. Man har nogle gange de samme rammer og de samme ting, man gerne vil lave derude. Ja. Dem vil vi også gerne prøve at udfordre. Ja. Ja. Mm. Jamen, jeg bliver faktisk nødt til at stoppe jer nu, fordi nu skal vi ned til Aarhus Havn, hvor vores to reporter har tænkt sig at surfe i 4 graders kulde. Ja, så det bliver jo det bliver super godt. Hvis I er interesseret i at se det, så skal I bare... Ja, det bliver rigtig koldt. Så skal I bare kigge med. Hej, og velkommen til ugens anbefaling. Mit navn er Steffen Neupert. Mit navn er Mathias Holm. Og i dag der er vi taget ud for at prøve kræfter med stand-up paddlesurfing her på Aarhus Havn ved Surf Agency. Jeg har prøvet at stand-up paddlesurfe en hel del før, men Mathias her, han har aldrig nogensinde stået på et board. Er du klar? Jeg er pisse klar. Jeg har ingen idé om, hvad det er, vi skal, men det er koldt, og det er forår, så jeg tænker, vi skal bade. Ja, for det er jo faktisk kun en 4-5 grader lige nu, ikke? Men skal vi bare gå ind og få fat i Anne, som skal have os med og surfe og give det skud? Lad os gøre det. Lad os gøre det. Vi har fået fat i Anne, som er instruktør her på Surf Agency, der er en surfskole her i Aarhus Havn. Og Anne, kan du fortælle os lidt om, hvad stand-up paddlesurfing egentlig er for en størrelse? Det tror jeg kan. Stand-up paddlesurfing, det er, hvor man står på de her meget store surfboards, og så kommer man ligesom frem ved hjælp af sådan en paddle her. Så ikke noget med at ligge ned på maven og paddle sig frem. Stand-up paddling, det er verdens hurtigst voksende vandsport, og det er det primært, fordi det er rigtig nemt at komme i gang med, men der er også rigtig mange udviklingsmuligheder i det her. Man kan rigtig mange ting med de her boards, og det er det, der gør, at det er meget tillokkende for rigtig mange mennesker. Jamen, skal vi ikke bare kaste os ud i det og få mig og Mathias ud at surfe? Ja, vi skal da så. Og så gå. Jeg tror, den passer.
er jo, at de er for alle. Altså alle. Ja. Så Mathias, derovre på bordet til dig. Mathias, det var stand-up paddlesurfing. Hvad synes du om det? Det var fantastisk. Ja. Det er det, jeg havde drømt om. Kan du holde varmen? Jeg kan sagtens holde varmen. Ikke så meget i mine ører. Nej. Men, hvis nu vi skal vurdere det her, er det noget, vi vil anbefale til vores seere? At skulle stand-up paddlesurf? Ja, tag ud og paddle. Surf. Med Surf Agency. Hermed givet videre fra Coming Up. Ja. 4 grader. Det lyder godt nok koldt. Ej, godt nok. Hold da. Man ser også lidt godt, det ikke også. Ja. Men hvad har jeg i panden? Det kan vi jo spørge dig om, Simon. Ja. Ja, for du har taget nogle rekvisitter, noget grej med her, som du plejer at bruge i naturen. Jeg har taget 5 ting med. Ja. Simple ting, som man kan tage med ud i naturen. Ja. Når man skal ud i naturen, så behøves man ikke at gøre det virkelig fancy og slæbe alt muligt udstyr. Nej. Mange gange så bliver det uoverskueligt. Så det er egentlig de 5 mest basale ting, som jeg synes vil være fedt at have med ud i naturen. Ja. Måske du lige kan sådan, fortælle mig, hvad det her er. Det ser lidt vildt ud. Det er en trank, ja. Ja. Måske skal man have noget kaffe, eller man skal have noget mad derude. Så det er egentlig til at varme mad og vand op med på gas. Den koster lidt mange penge, men den er god at have med ud i naturen. Okay. Man må gerne gøre det lidt rart, når man er derude, hvis man skal have lidt udstyr med derude alligevel. Så have noget med, som virker. Så du tænker, det er en god investering? Ja, det er det. Er det en af dem, man starter med, hvis man skal ud i naturen? Det, den er lidt dyr. Okay. Men i forhold til, om man skal lave bål ude i naturen, eller om man skal have tranke med, så er den her meget nemmere. Så hvis man synes, det er uoverskueligt, så vil det klart være en fordel at have sådan en her med ud. Vil jeg godt kunne finde ud af at bruge sådan en tranke, når jeg ikke ved særlig meget om? Det vil du sagtens kunne finde ud af. Den er meget simpel at sætte sammen og stable og lave noget mad på. Okay. Så det er for alle, der kan finde ud af at bruge den. Ja. Ja. Det er måske til de lidt længere ture, det her. Det er det måske. Ja. Hvor så, en stempelkande, den er måske praktisk med i rygsækken. Ja, vi har taget en stempelkande med og en kop med. Ja. Det her med at gøre det til en oplevelse, når man skal ud. Det behøver sikkert være den vilde gryderet, man skal lave. Men man kan bare tage ud og lave en kop kaffe, og så lige bruge en time eller to ude i naturen til at lave en kop kaffe med. Og så er det også rart at have en stempelkande med. For at få lidt god kaffe derude. Ja. Og så en kop til enten at drikke noget vand, eller til at få kaffe. Og jeg kan næsten fornemme, at det er din egen, den her. Ja, har det noget affektionsværdi? Ja, jeg har været en tur i Zimbabwe med Falk og undervist dernede, og så kunne man få den her kop med. Sådan. Der er en eller anden trend inden for outdoor-verden med, at det skal være emalje det hele, det her lette metal. Den er meget nem, altså den er meget lettere at bære. Ja, det vejer jeg ikke rigtig med. Men man vil jo ikke have for meget med i rygsækken, så det er også noget med at tage nogle af de lette ting med. Ja, selvfølgelig. Ja. Så jeg startede jo med at have sådan en, jeg tror det er en pandelampe. Det er nemlig en pandelampe. Ja. Ja. Lidt outdoor menneske er man vel. Ja, nemlig.
Det er, hvis det bliver mørkt derude. Altså, ja. Det er rart at have det med. Man kan ikke gøre så meget andet, hvis man ikke har pandelampen med. Nej. Dem kan man få billigt, og det er egentlig rigtig fedt at have med rundt. Men bruger man tit sådan en? Det gør vi i hvert fald i vores virksomhed. Fordi det varer nogle gange fra morgen til aften. Om aftenen, så er det altså rart at kan se noget, når man går rundt derude. Ja. Men hvis man deltager i jeres kurser, skal man så have noget med selv, eller har I alt udstyr? Det eneste, man skal sørge for på vores kurser, det er egentlig varmt tøj. Vi står for alt. Så det er bare at sørge for, at man har den rigtige beklædning på, for ikke at fryse. Fedt. Ja. Svejs og kniv er det næsten. Dem kan man få i Svejs. Det hedder en lædermand. Der er egentlig de fleste funktioner i, man gerne vil have. Hvad kan den? Det vigtigste er egentlig, at man gerne vil have en kniv med ud, hvis man skal lave mad, eller man gerne vil sidde og snitte lidt, eller meditere på en eller anden måde ved at sidde og snitte lige så stille. Okay. Så det er egentlig for at have en kniv med, og hvis man så har sin trang hjemme, så er der også en tang i. Okay, det er smart. Ja. Så det er egentlig det mest basale behov. Mange af dem er der også en proptrækker med, hvis man vil have en flaske vin med ud ned på stranden. Så det er egentlig, man har egentlig det hele i den her. Men hvilken en har du mest gavn af? Hvilken en jeg har mest gavn af? Ja. Det tror jeg, det er stempelkanden. Den det virker er lidt super. Fjollet i forhold til de her ting her, men det er egentlig det med at komme ud og nyde naturen og sidde og få en kop kaffe. Ja. Det er i hvert fald det der gør mest mig glad. Og det er også måske nogle gange det nemmeste lige at komme ud og få det er det nemlig. Kop kaffe. Men nu skal vi også videre, for vi skal ned til en jazzgudstjeneste i Møllevang Kirke. Tirsdag den 9. april besøgte småkoret Møllevangskirken til jazzgudstjeneste. Jeg er studenterpræst med tilknytning her til Møllevangskirken, så i aften er jeg her med vores fantastiske kor, studentermenighedens kor, små som de også hedder, selvom de ikke er små, så er vi her i aften for at lave en rytmisk gudstjeneste med en masse dejlig musik og ord til eftertanke. Det særlige ved denne her gudstjeneste, vi skal til at holde her i aften, det er, at den er sådan meget musisk båret. Det er en sådan kor-gudstjeneste, hvor musikken får lov at fylde enormt meget. Man får lov at læne sig tilbage og nyde småkorets supersmukke toner. Og så har jeg nogle ord til refleksion. Vi har en udvidet nadver, så at sige, hvor man får lov til virkelig at fordybe sig lidt og sidde og nyde nadveren i fællesskab med noget stille musik. Det er meget sådan en stille og rolig gudstjeneste, selvom det jo samtidig er en meget opløftende gudstjeneste, fordi musikken spiller så stor en rolle, men man får stor plads til selv at sidde og være med. Der er fællessang og fællesskab. Studenterpræsten hjælper studerende med både små og store problemer. Vi har åbne ører og lytter til det, der optager de studerende med alt. Lige fra kærestesorg til forældres død til tvivl om studie til stress, alt hvad der må trykke i en travl studiehverdag. Småkoret øver til dagligt i Møllevangskirken og holder 4 store koncerter årligt. Småkoret, det er en studenterkor, og det står for Studentermenigheden Aarhus' Kor. Men det er ellers generelt et studenterkor for, ikke kun unge mennesker, men der er rigtig mange unge mennesker med. Vi er godt og vel 55-60 mennesker, det varierer lidt. Så et forholdsvis stort, småt kor. I aften, der har koret egentlig sådan lidt en medierende rolle i den forstand, at det er jo en gudstjeneste. Men så er der det her, hvad skal vi sige, jazz-element, eller rytmiske element indeni. Og det er sådan lidt der, vi kommer ind i billedet. Gæsterne har store forventninger til aftenens jazzgudstjeneste. Vi er her i dag, fordi at vi skal høre nogle af vores venner synge hernede. De synger i det her kor, som er med i den her jazzgudstjeneste her. Vi har 2 venner, som vi studerer med, begge 2, som også var med sidste år. Så det er der, vi har hørt det. Min forventning er, at jeg kommer til at høre en rigtig god jazzgudstjeneste med det her kor her, fordi at vi hørte det også sidste år. Jeg tror, det var i forbindelse med julegudstjeneste. Ja. Og det var også en rigtig dejlig oplevelse. Så det er min forventning til det. Mm-hmm. Ja. Jeg forventer god energi og den virkelig godt humør. Det var virkelig hyggeligt at være til det sidste, og det sådan, der var god stemning den. Mm-hmm.
jeg synes, det var et rigtig godt sangvalg, at de havde valgt. Og så synes jeg, det de gjorde, hvor de ligesom sluttede sig rundt om os og sang ind til os, så vi ligesom blev omsluttet af deres stemmer, det synes jeg var rigtig fedt. Jeg havde høje forventninger, fordi jeg har været til det før, men det levede fuldt op til det. Og det var også min oplevelse, at de andre tilhører i salen også rigtig godt kunne lide det. Små koret holder også jazzkoncert igen den 3. maj. Så kan godt være, at vi skulle overveje at tage til det. Jeg tror, det er mega fedt. Ja, det kunne bare være topdoller. Mm. Men Simon, nu er det jo påskeferie, og der er 15 grader udenfor, og det skulle der gerne være. Har du planer her i påsken? Ikke de næste par dage. Nej. Det er fin temperatur. Der går nok nattefrost, så det kan godt være, det er koldt at være udenfor. Ja, at du skal ud i naturen. Der går lige to weekender, inden jeg skal ud i naturen. Okay. Hvad skal du der? Der skal vi ud til fru Møller og holde 5 timers workshop, hvor vi om morgenen skal lave brunch, og om aftenen skal vi lave god mad. Dejligt. Så hvad skal I lave med? Vi skal lave lidt forskelligt. Om morgenen der er det sådan de klassiske ting til brunchbordet. Altså at lave noget hjemmelavet leverpostej og lave noget røræg og noget. Om aftenen der skal vi ryge nogle forskellige ting, og vi skal lave noget saltindbagt. Det er meget af de her tilberedningsmetoder, vi egentlig gerne vil vise. Så er det ikke så meget maden, men mere de her forskellige. Hvordan kan man selv anvende det? Ja, nemlig. Ja. Dejligt. Ja. Hvad nu, hvis du skulle anbefale andre, der har påskeferie og ligesom os, har en, hvad kan man sige, lyst til at komme ud i naturen. Hvor skal man så gå hen? Der er mange steder. I forhold til at være nybegynder, så er det måske for koldt at lægge sig ud i telt nu her. Ja. Men der er ned langs kysten her ved Marselisborg, ude ved Bellahage, der er der rigtig fed natur. Ja. Små vandløb over det hele, som man kan gå langs med. Og så er der også fantastisk ude i Risskov med alt det, der spirer derude. Ja. Mest ramsløg, men det, der er flot derude, ja. Så det gælder bare om at komme ud. Måske bare tage en kop kaffe med rundt og se den flotte natur, der er. Ja. Som sådan en opfølgning fra sidst med alle de her rekvisitter, du havde med, dit grej. Hvad er så første skridt, hvis vi står ligesom os, ikke rigtig har de store erfaringer? Hvad skal man gøre, når man skal ud i naturen? Altså det første skridt, det vil helt klart være at sikre sig, at man har noget tøj, man kan gå ud. Fordi man kan godt undvære alle de her ting her. Det er ikke noget problem at undvære. Man kan bare gå ud og nyde naturen. Ja. Så få noget tøj, så man egentlig kan være derude i flere timer. Det er tit der, vi ser, at folk de synes, det er træls, fordi de fryser, eller at det er for koldt. Ja. Så det er første take skridt på det her? Ja. Og så finde formål med at komme derud, om det er at se naturen, eller om det er at lave noget mad derude. Ja. Find ud af, hvad man gerne vil derude, fordi så skal man have forskelligt udstyr alt efter det. Sådan. Ja. Har du sådan et yndlingsspot her i Aarhus, som du elsker? Yndlingsspot? Jamen det tror jeg, det er ude ved Bellahage. Ja. Der er vandet derude, og der er solnedgang. Det er også derude om sommeren, og der er rigtig mange mennesker. Så det er eftertragtet derude. Ja. Men at gå ud i Marselisborgskoven, ud ved Dyrehaven og det hele, det synes jeg, det er rigtig fedt. Ja. Ja. Nu er der jo mange her i Aarhus. Kan man godt være sådan lidt afsides fra menneskerne? Kan man godt finde et sted, hvor man er alene? Ja, det kan man godt. Det tager lidt længere tid. Man kan jo eventuelt tage cyklen ud i Marselisborgskoven, okay, og så cyklen 10 minutter ud. Ja. Og så er der egentlig små pladser. Der er sådan nogle små fine pladser, hvor der er bænkesæt, og der er egentlig også til, at man må tænde et bål derude. Ja. Og det er der hele vejen ned langs kysten dernede. Der er små steder, hvor man kan sætte sig med havudsigt. Helt vildt. Det er mega hyggeligt. Man skal overveje det. Ja. Men okay, jeg har et spørgsmål. Så hvorfor er det, at sådan en som mig, som godt kan lide at ligge derhjemme på sofaen, og synes, det er afslappende. Hvorfor er det, at jeg skulle hive mig selv udenfor naturen? Hvad vil det gøre? Hvad giver det? Ja, desværre er jo altid at få folk væk fra sofaen og ud. Altså, det kræver ret meget energi egentlig lige at motivere sig udenfor. Men når man kommer ud, så får man noget frisk luft. Man bliver egentlig fyldt med energi. Man bliver fyldt med, når det spirer ude i skoven. Ja. Så man får egentlig rigtig meget energi ud af det. Og så er der sådan en helt anden nærhed, når man er derude. Flere mennesker. Ja. Fedt. Men Simon, vi har sidste indslag på programmet. Så hvis I tager lys og farver derude, så skal I se med her. Fordi vores to reporter, de tager ud til noget science show. Så se med. Den 6. april var der Danmarks mesterskab i science show. Sidste år var Aalborg værter for showet, men i år blev det afholdt i søauditorierne på Aarhus Universitet. Velkommen til Danmarks mesterskaberne i science show, som er her i Aarhus. De første deltagere på scenen er fra Kemishow Aarhus. Og i Kemishow kan vi rigtig godt lide at sætte ild til tæt, og det er også det første, vi skal i dag. Og til det, der har vi taget en brandbar væske med, nemlig metanol.
De seneste 4 år er Kemi Show Aarhus løbet med sejren, og igen i år satser de på at tage pokalen med hjem. Og den her ene den ser til ret ud i sig selv, men det kan blive lidt bedre, hvis du blander på lammerne med noget farver. Mesterskabet går ud på, at 7 forskellige science show fra forskellige universiteter i Danmark kæmper mod hinanden om at lave det bedste show på blot 15 minutter. Af et dommerpanel bliver de bedømt på underholdningsværdi, undervisningsværdi og formidlingsevne. Er I klar? Jeg synes, det gik virkelig godt. Det gik som planlagt. Vi kom godt i gang, og når vi først var i gang, så flyder det bare ud i et, så det er det mega fedt. Ja. Og så er det mega fedt at skulle underholde med sig. Ja, altså, det er noget, vi virkelig nyder at gøre. Og jeg tror også, det der med at få lov til at bruge det, vi sådan lærer i studiet, til at lave noget, som en anden befolkning egentlig synes er sådan lidt sejt. Ja, jeg tror, det er tæt, men kryds og fingre. 4, 3, 2, 1. De andre deltagere, som Kemi Show Aarhus kæmper imod, er Fysik Show Aarhus, DTU Science Show, Kemi Show Aalborg, Kemi Show KU, RUC Science Show og SDU Engineering and Science Show. Og hvis man indholder helt, så lyder en stemme sådan her. Til stede var også Aarhus Universitets rektor, Brian Bæk Nielsen, som havde æren af at kåre vinderen af Danmarksmesterskaberne i Science Show 2019. Det er dybt imponerende, og jeg synes, at han sagde godt i sikkerheden. Kom nu med den klap. En rigtig flot tredje plads, der har vi DT Science Show. Så lad mig vente, at vi kan virke sammen med os ind i den her. Og så ser vi simpelthen, at vi har afsnit. Nummer 2 er Kemi Show fra Aarhus Universitet. De havde jo noget helt spektakulært med. De var gode til at formidle, og så var de overbevisende i deres måde at interagere med publikum, også ud over det sædvanlige. Vi var lidt spændende, fordi vi har virkelig haft, altså virkelig talt med at øve her de sidste par dage op til, og vi stod til sent både onsdag, torsdag og i går aftes. Vi indså pludselig, at man også skulle lave et show. Man skulle sætte forsøgene sammen på en måde, så det var også noget, der lige skulle gøres. Så der blev det lidt presset. Vi vidste godt, at vores forsøg var gode, så hvis det hele hang sammen, så vidste vi, at der var nok sandsynlighed for, at vi kunne vinde. Men nu har Aarhus Kemi Show vundet 4 år i træk, så vi havde nok lidt regnet med, at vi ville blive nummer 2 igen, for helt ærligt. Og selvom at vi ikke havde vundet, så de forsøg, vi har lavet, er ligesom noget, der ikke har været i showet før. Så på den måde har vi ligesom bidraget med nogle nye forsøg, og det var egentlig næsten det fedeste. Det var da noget af et show, de fik fyret afsted der. Men Simon, det handler om dig. Vi skal have nogle kolde facts på bordet. Hvad koster det, og hvor kan man finde jer? Jamen, ind på vores hjemmeside, outdoorkursus.dk, ja. Der kan man se de events, vi har til rådighed lige nu. Kommer flere undervejs. De koster omkring 300-600 kroner, alt efter hvor meget tid man skal sætte af. Ja. Cirka 3-6 timer. Ja. Kan man bruge på det. Ja. Fedt. Vi er i hvert fald blevet inspireret af at snakke med dig, så vi håber også, at andre har lyst til at gå ud i naturen og prøve det af. Og det er også blevet tid til, at vi skal runde af for i dag og afslutte. Så Simon, hvis du lige kan rykke lidt tættere på her, og Katrine rykke lidt tættere på, skal vi bare lige kigge ind i kameraet her, og så lappe dem op og vink farvel, og så tak for jer. Tak for i aften.